Hej, og hjertelig velkommen tilbage til endnu et afsnit af Tilbage med Arkham. Vi skal til at spille udebanekamp, og det er det, som jeg sagde med, at Bonner SC, at det bliver ligesom vores testkamp med vores nye udebanetaktik. Vi vandt på hjemmebane 2-0 over Borussia Dortmunds anden hold af Sergio Peter og Vincent Bosen. Og vi spillede med den normale hjemmebanetaktik. Og i dag der spiller vi så med, skal vi prøve vores nye udebanetaktik. Og hvordan det kommer til at gå, det bliver spændende at se. En uprøvet taktik, måske lidt dristigt at ændre taktik sådan her midt i det hele. Men vi er nødt til at gøre noget med det her udebanekampe, fordi vi har ikke vundet rigtigt. Vi har ikke vundet på udebane nu. Og vi skal være bedre udebanehold, hvis vi skal være med i toppen. Vi ligger PT nummer 5. Og Bonner SC, de ligger nummer 10. Og jeg tænker, det er et godt tidspunkt at teste vores nye udebanetaktik på. Og se, om vi ikke kan kan gøre en forskel med den her taktik. Det håber jeg i hvert fald. Godt. Vi er ved at være klar. Og det er næsten samme opstilling faktisk, undtagen i offensiven. Vi har sat ham her. Hvad står der? Pyts ind på den defensive. Så lad os se, om det ikke lykkes for os i dag. Det håber jeg bestemt gør. Sådan. Godt. Vi må se, hvordan det går. Jeg er fortrøstningsfuld. Jeg tror, at vi har en chance for at vinde her kamp. Det tror jeg. Det skal jeg tro. Men du må se. Ja. Det er ikke meget boldbesiddelse, vi har haft indtil videre i hvert fald. Åh, det kommer lige stille nu. Det kommer lige så stille. Sådan der. Så er det fremmen. Pyts. Thomas. Pyts igen. Han ligger godt dernede, Pyts, og ligesom fordeler boldene. Det ser godt ud. Bøsing. Skyder. Overligger. Og der. Bosen samler op og scorer. Var det vigtigt, mand. God start. På vores nye taktik. Skal vi have noget forsvarsspil på her? Takle. Ak, hætter den væk. Det var godt. Sådan. Jakus redder bolden ind på stregen. Det er et rigtig flot målgangsspil. Hjørnespark til Bonn. Lægger den ind over. Schmidt kommer og hætter den alt for let ind. Alt for let. Ja. Det er skidt. Ja. Vi må se, om det ikke kan gå bare lidt bedre nu. Håber det. Kom så. Det stiller en 4-4-2. Vi ligger nummer 6 lige pt. Udgår mod bånden er måske også en okay. Er stadig mere på toppen. Det er fint nok. 1-1 til pausen, det er fint. Vi har været det bedste hold, synes jeg faktisk. Jeg synes faktisk, vi har været det bedste hold. Det synes jeg faktisk. Det er jeg sgu nok ikke. Det er jeg nok ikke lige på statistikkerne måske, men vi spiller da okay. I forhold til, hvad vi ellers gjorde på udebane, så synes jeg faktisk, vi spiller okay. Nå, vi skal også nå til at have en udskiftning måske.
centrale midtbanespil. Midtbanen er ved at være kørt møre. Jeg ser ikke nogen, udskiftninger med den her midtbane. Jeg har faktisk slet ikke. Bum. Sergio Peter tager vi ud. Sætter vi Kessel ind i stedet for. Kører lige en balanceret. Vi havde forsigtig tilgang nu. Nu kører vi balanceret. Vi presser lidt mere på nu. Glovax kommer ud. Stipe Bartalio. Han har ikke været rigtig inde. Og så tager vi Pytz ud. Stuhling kommer op på den defensive. Og så Touré ind. Sådan der. Det er det sidste, vi gør nu. Det kører altså ikke, helt for os på den her udebane. Tre skud og to på mål. Så ikke ofte en skud i anden halvleg. Okay, hvis vi får uafgjort, så er det okay. Thomas. Du skal i rødt kort. Lad nu være dommer. Jeg kan ikke udlægge den her kamp. Godt. Det er tæt på den. Ja, det kom. Ja. Tager på 2-1 på udebane til Bonn. Det er altså skidt med den her udebane. Det er ikke det kører ikke helt for os. Men nu kan de få lov til at træne lidt den her udebanetaktik. Og så må vi se om det hjælper på et tidspunkt. Vi skulle vinde den kamp altså. Vi skulle have haft uafgjort. Det skulle have beholdt. Øv. Ja. Skuffende kollaps. Nå. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Lille kort udebane afsnit her. Men vi ses igen meget snart. Hej.